Hej og velkommen til øvevideo med nummeret One of Us. Det skal vi prøve at øve lidt på nu, og inden vi går i gang med selve stykket, så spiller vi lige den tonerække, der er ovenover, som er en, det der hedder en G-skala. Så den starter nede på G, nummer 3, og så bevæger den sig hele vejen op til det G, man har heroppe på første streng i tredje bånd. Så G til G. Og vi tager ned fra G, så lyder det sådan her G, og så kommer A bagefter. Så kommer B, og så kommer C, og så kommer D, og så kommer E, og så kommer den, der hedder kryds for F. Ikke F, som vi plejer at bruge, men et takt lysere, altså den, der hedder kryds for F, og så helt op til G. Lad os lige tage den en gang til, så vi starter med G, og så. Nu er vi klar til at spille sangen, og jeg spiller igennem hele sangen, og så kan du bare stoppe videoen og gå tilbage og prøve at se, om du kan spille sammen med mig. Jeg tæller til 3, 1, 2, 3.